Nu skal jeg vise, hvordan vi får det her rør til Nemesis gjort blå. Og jeg starter med at spritte det rigtig godt af først røret, så alle fedtede fingre kommer væk. Og når jeg spritter den af, så blæser jeg den lige lidt ren for fnulder, så der ikke sidder noget fnulder på. Og så har jeg ikke boremaskinen til at køre hurtigere end det der. Så er det ellers bare at give den varme. Man kan faktisk se, at den skifter farve nu. Nu er den ved at være lidt gylden, så det holder en pause for eksempel. Og den der farve, der kunne man faktisk holde. Hvis du vil have den blå, så er man nødt til at fortsætte. Og så lige før den er ved at være helt rødglødende. Så tror jeg lige at prøve at holde en pause og se hvordan den ser ud, når den køler ned. Perfekt. Den får lige en lille smule mere, men ikke for meget, for så bliver den lilla. Og her har vi det færdige resultat. Og som I kan se, det tog ikke ret lang tid. Den har lige fået måske en lille smule for mig dernede. Den har været ved at blive lilla. Men det her i min bog, så er det perfekt. Jeg skyder lige et billede af det og smider op sammen med videoen, så kan I måske bedre se det. Men det er sådan, man laver sin rør farvet. Og det behøver ikke kun at være Nemesis, men det skal helst være børstet rør.